Jeg vil vise, at eksponentialfunktionen med grundtal a, altså a i x, er differentiabel med differentialkvotienten ln til a gange a i x. Og her forudsætter vi selvfølgelig, at tallet a er positivt. Første trin i beviset, der skal vi udnytte, at tallet a kan omskrives til e opløftet til den naturlige logaritme af a. Og hvorfor kan det det? Lad os lige kigge på, hvordan er det nu, den naturlige logaritmefunktion er defineret. Den er jo defineret som den omvendte funktion til e i x. Det vil sige, at hvis y er lige med e i x, så er det altså ensbetydende med, at x er lige med ln til y. Så hvis vi har et tal y, der er lige med e i x, så kan vi altså i stedet for x skrive ln y. Sådan at der står, at y er lige med e opløftet til ln y. Så vi har altså det her, er det samme som y. Og det er det, vi udnytter her, hvor vi bare skriver a i stedet for y. Så et hvert positivt tal a kan altså skrives som e opløftet til den naturlige logaritme af a. Næste trin, der skriver vi så funktionen a i x, hvor vi erstatter a af e opløftet til ln a. Og så udnytter vi en potensregneregel, der siger, at en potens opløftet i en anden potens, der kan vi gange de to eksponenter sammen. Så vi har altså, at a i x kan skrives som Euler-tallet e opløftet i ln a gange x. Og nu skal vi så til at differentiere a i x. Og det vil sige, at vi skal altså differentiere e opløftet til ln a gange x. Og der udnytter vi, at vi ved, at funktioner af typen e opløftet i en konstant gange x, de er differentiable, og deres differentialkvotient er konstanten k gange med e i x. Og hvis man kigger herop, så kan vi se, at ln til a er jo bare en konstant, fordi a er jo bare en konstant. Så den naturlige logaritme af a er også en konstant. Så vi har sådan set her en funktion af, eller det her, vi har skrevet her, er sådan set en funktion af typen e opløftet i en konstant gange x. Og den type funktioner ved vi som sagt, at de er differentiable, og deres differentialkvotient er konstanten gange e i x. Så det kan vi så skrive her. Så denne her funktion e opløftet i ln a gange med x er differentiabel, og differentialkvotienten er konstanten ln a gange med e opløftet i ln a gange x. Og så udnytter vi en gang til denne her omskrivning, at e opløftet i ln a er jo det samme som a, så derfor kan vi omskrive det her e opløftet til ln a til a. Så nu står der altså, at den her funktion e opløftet i ln a gange x er differentiabel med differentialkvotienten ln a gange a i x. Men hvad var det her for en funktion? Ja, det kunne vi jo se heroppe, at det er jo differentialkvotienten af a i x. Så nu har vi altså vist, at eksponentialfunktioner med grundtal a er differentiable, og differentialkvotienten er den naturlige logaritme til grundtallet gange med a i x.